Så er det fru Pia Kjærsgaard, Dansk Folkeparti. Ja tak, altså først så vil jeg sige, at jeg synes det er skamligt, at vi skal finde os i det her udenfor, at man dårligt nok kan høre, hvad man selv siger fra talerstolen og hernede fra. Jeg synes det er skamligt, at vi skal gå op af Folketingets store trappe og i den grad blive sedaneret ud i den store gård. Så er det sagt.